Så i forrige video så vi, at ved at tilsætte et andet stof, en katalysator, så kan man øge reaktionshastigheden. Det må den så nødvendigvis gøre ved at mindske aktiveringsfri energien. Så hvis reaktionshastigheden er større, temperaturen er den samme, så må barrieren, den må så selv sagt være mindre. Og det er så måden enzymer ligesom virker på. Men det er tit et lidt simplificeret billede. Altså at du har nøjagtig samme mekanisme, altså det vil sige samme transition state, og du gør bare den transition state energi lavere. Og bemærk lige før vi går videre, at katalysatoren her, den øger kun reaktionshastigheden. Den bliver ikke brugt i reaktionen, og derfor er fri energiforskellen mellem produkt og reaktant nøjagtigt det samme som energiforskellen her, fri energiforskellen. Ikke? Fordi den fri energi af katalysatoren bliver bare trukket fra hinanden. Okay, men mange katalysatorer arbejder ved at faktisk at ændre reaktionsmekanismen, og tit til noget mere komplekst. Ikke? Så i den ukatalyserede reaktion her, der går man fra reaktant til produkt gennem en transition state, med katalysatoren går den så igennem. Før en transition state, et intermediate, så en anden transition state. Uanset hvor mange af de her nye barriere, den laver, så vil den højeste barriere, den vil altid være lavere end barrieren for den ukatalyserede reaktion. Og derfor vil reaktionen stadigvæk forløbe hurtigere, selvom det måske er en mere kompleks mekanisme. Okay, så her kommer så et spørgsmål til dig. Så vi har en ukatalyseret reaktion, hvor vi måler K. Så er der en katalyseret reaktion, hvor vi måler et nyt K, vi kalder K-kat. Og hvis K-kat er 1000 gange større end K, hvor stor er forskellen så i aktiveringsfri energi? Ja, så tænk lidt over det, og tryk play, når du er klar igen. Svaret er D, så igen, 6 kilojoule per mol svarer til en størrelsesorden. Vi har så tre størrelsesordener, og det vil så sige, at forskellen må være 3 gange 6 kilojoule per mol, eller 18 kilojoule per mol. Og den er selvfølgelig lavere, så den her forskel skal være negativ og ikke positiv.